drenge. Det er jo to på en, altså, kan man sige. Skal du ikke røde Morten ind og stå? Hvis du stiller dig over ved siden af. Delingen af refleksen i for i den fronten, så den så går lige igennem det mærke, den skal lidt mod højre. Der. På højre side og en you know what I mean? Ja. Og Mads, du har tørret det der front af, ikke? Det er ikke, når jeg klipper, så står du lige over, når hun så lige pludselig på, så står du lige over. Okay. Så det er meget vigtigt. Selvom når jeg siger, at det skal overgøres, så skal det stadig overgøres mere, end det rigtige armene ud her. Så sker der altså, så virker det ikke. Så det er min en fornemmelse af, hvor du står i forhold til mig. Så glem det der med at holde. Det er en ganske naturlig bevægelse. Vi har lågen af handen nede. Du lukker den bare. Og så stiller du op og præsenterer. Bang, og så kommer hun ind. Det er for du optaget. Det er det lykke, så er vi mere heldige i stand. Prøv at høre, hvad der sker. Du står der. På action, der står, lærer du dig fremad, åbner den, eller lukker den der. Skal vi prøve det? Læn dig op af maskinen. Kom, ja. Ja, du er ikke faldet, vel, men altså den. Det er din maskine, ikke? Knips, bang, så står du derinde, kan tænke. Noget. Okay, vi laver lige en prøve, Morten, okay? Ups, ja. Luk, op. Vi prøver en gang til. Og så siger jeg, værsgo. Nej, nu har du fået din egen maskine, og så op, og læn dig op af den. Ja, der, bum. Hvad med sådan at sætte benene sådan lidt? Ja, du er lidt stolt af den. Ned med den. Og der, så venter du til, og så rejser du op. Wow. Time out. Vis dig frem, ikke? Du må godt lige dreje lidt på kroppen, ikke? Og lad os lige se figuren der. Ja, det er dejligt, og vi smiler. Han står bare og griner, ikke? Der kan tænke sådan der. Ja, du præsenterer dig, det er godt, og du står der lidt mere. Stop! Frys der. Kom. Gine ind. I bevæger jer, ikke? Det er jo nemt film at lave, når man først får systemet. Ja. Gik der i øvrigt. Nu er den faktisk helt vejen hen. Jamen, det er flot nok. Det er faktisk ret flot. Ja, okay. Vi fryser ud med jer, Mads. Tænker bare lige frem til maskinen der, ligesom læg hænderne på maskinen. Ja. Og vis den der. Ræk ud med numser, frem med brystkassen. Det må gøre. Det er også sit. Okay, vi prøver lige at gå live på det billede her. Hvad havde du før? Havde du hænderne i lommen på den måde? Nej, på ryggen. Både hænderne på ryggen. En anden gang. Der er dejlig varm lasagne her, eller dejlig sandwich her. Og her har vi noget, sådan som man kan spise først med fly til. Tak. Sådan noget i den stil. Ja, den side der. Ja, sådan noget i den stil der, ja. Okay. Prøv at kigge på Lotte, så du er lidt mere siden til os. Ja, sådan altså, det er ligesom en kø, ikke? Vi skal ligesom til at lave en kø, ikke? Skal vi tage moren og barn, ikke? Eller hvad? Ej, jeg tror, vi skal. Hvis vi har styrthjelm med først. Så er der styrthjelm ikke med dig, ja. Det er virkelig mærkeligt. Det er lidt foran ham. Der er lidt rigtig stort hul der. Sådan der. Ja, det er okay. Op, gå en anden vej. Prøv at gå ind over der, og så gå... Ja, så lidt hen over det der, så vi kan lave for mange mærker der. Ja, så helt over bagved Lars. Ole, du står der virkelig utålmodig og op med kraven i gang med, men vi må godt se, at det er ikke? Okay, og videoen kører, og I kører derinde, og I bevæger jer, det godt, og vi kan meget køre. Og 1.000, 2.000, det er helt af helvedes der. Det er, man står der og venter og diskuterer i køen. Ole, op med kraven. Ja, jeg kan lige tjekke det hele. Maskinen kører det ikke. Skal vi se. Det er godt, du er vågen. Hvis Niels ikke kan blive at passe sit job, mand. Jeg ved ikke, hvor du går hen. I stedet var ikke, jeg kunne sende nogen andre. vi går på den en gang til. Så kommer voice-on og siger, så skal den vel reparere, så går du videre, Henrik. Og så kommer han samtidig med, så skal den vel reparere, så kommer han ind med sin store krammepung i hånden. Ja.
taske i den anden hånd. Ja. Og stiller den på bordet sådan, bum, så det er tydeligt at se. Ja. Det koster vel mange penge, og der står han sådan, rigtig mimisk. Der. Rigtig mimisk, ikke? Altså, kommer der nogle kroner ind? Det gør han til os, ikke? Jo, ikke til kameraet. Til kameraet, ja, okay. Telefonnummer kommer ind. Og det er igen på det store oppe i toppen, ikke? Ja, så reparerer vi maskinen gratis. Mm. Så forsvinder både maskine og reparatør ud, så der lige kommer bum, og så kommer den nye maskine ind. Altså, det er virkelig sådan, der er han ude. Nej, der er han der ikke mere, vel? Nej, der er han så ude ikke sammen med den der maskine, og vi har lige lidt tid til at have det stående, det der. Ja, ja. Og så siger vores øvrigt der, og hvis tørretumperen kommer så i tur, og så kommer han ind der med sådan en punkt næsten ind i kameraet, ikke? Meget tættere på os. Meget tættere på os. Okay, ja. Jo, går det fra den ene til den anden, eller går den først ned i sort? Ja, du skal først se maskinen og reparatøren forsvinde, sådan der lige bliver lige kort hul. Bum, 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 bum. Okay. Så det vi gør, det er, at vi turn over, og så sætter vi den nye ind. Ja. Okay. Det var rigtig første gang, bortset fra det der skid. Jo, problemet er, at det er fint, bare han ikke skal bukse så meget. Ja. Hvad fanden er der for en lusse reparatør, mand, at komme på besøg og finde af? Svedig. Ulækker. Nu skal den fandme have, så hatten passer, eller hvad der er, der passer. Det skal være sådan en vinkel en. Jeg hængte fast i den sidste vaskemaskine. Ja, det er sådan en, den er rigtig god. Ja. Jeg smiler klud. Ja, det er det sjove opgave med mor. Der kan du få din første reaktion. Giv dig ham et mærke der. Ser på. Nå, jamen altså, ja. Når du er ude fra den der, sådan, ikke, Henning, der er du e-frame, ikke? Ja. Der kan du altså begynde at spille til kameraet. Fint siger her. Og hvis tørretumlerne går så en tur, ikke? Ivrig og meget, meget hurtigt. Og værsgo. Ja. Men altså, vi skal bruge armene, og vi skal fandme være... Vi er så ivrige. Så bare ring igen. Ud, ja, undskyld, ja. Okay, den glemte du. Ja. Og du er griner, og det er simpelthen... Stakholdet. Ja, klar. Stakholdet, og kameraet kører. Og værsgo. Ja, så bare ring igen. Ja, det må I undskylde. Okay, cut. Jeg troede virkelig, jeg sad og lavede noget andet. Hun skilte mig simpelthen ud. Jeg opgav at fortælle hende, hvad fanden jeg lavede. Det var sgu morsomt. Ja, det er godt prøvet. Lidt smule på skrå, Mads, sådan så den går ud. Ja, sådan der, ja. Hvordan ser det ud? Det kan man slet ikke se, fordi kameraet er under på toppen af, ikke? Nå ja, okay. Jeg spørger, hvor langt skal man have det? Bare kunne lyse op i den. Det er altså lidt tid, før den der forsvinder. Der sker faktisk det. Hvad hvis de der? Ja, det er helt sikkert. Så stiller den ned her. Siger på lyden. Bare stik ned. Så skal den vel repareres, så ikke? Lige når den er repareret, så kommer Mario ind, ikke? Gå ind. Så sætter den der ned. Det koster jo mange penge. Ja, og så står han der med pengene, ikke? Ikke for dig. Der skal puff, og så begynder tingene at køre derinde, ikke? Helt stille, Mads. Vi prøver. Men hvad, jeg sender de her op, og hvad så? Ja, så den der, det kører bare på samme tid, ikke? Okay. Det bliver bare ved, ikke? Du laver 5 puff, ikke? Okay. Og værsgo, Mads. Okay. Du kan så have de der ting ind over... Noget der? Ja, ind over der, hvor det sker. Vaskemaskinen står i lunch, og hvad nu hvis din vaskemaskine går i stykker? Puff! Ind. Du skal selv komme ind. Hvad er det nu? Hænderne går. Da. Ikke hvis du har lejet lige sidst. Fryt! Fortsæt. Håret. Ja, og så hænderne ned til siden. Fryt. Bum. Det siger puff. Ind med dig. Kom så. Ja, du er glad. Vel? Og fingrene de går. Fryt. Fortsæt! Puff! Hænderne i siden!
Frys! Stop! Hvis du læser. Hvad nu hvis din vaskemaskine går i stykker? Hvad nu hvis din vaskemaskine går i stykker? Så skal den vel repareres. En beskidt kommer ind. Og det koster mange penge. Puff! Så behøver du nemlig kun at ringe. Ej, du mangler den der ikke for dig, hvis du har lejet den. Undskyld, kør tilbage igen. Ikke for dig, hvis du har lejet den, Lise. Jeg læser lige den der. Den skal jo flyttes op. Ja. Så det er klart, den ikke er. Vil du prøve at læse den? Okay. Vi begynder helt forfra. Vi prøver forfra. Prøv lige at sige nu, når den starter. Ja, det er lidt på slå. Jeg skal lige have slangen af, der kommer ind der. Nu. Så skal den vel repareres. Og det koster vel mange penge. Ikke for dig, hvis du har lejet den hos Lise. Det kan godt sejnes. Ja, ja. Vi har jo det hul, ikke? Hvor der ikke er noget. Ja, fuldstændig rent. Fortsæt! Men så behøver du nemlig kun, for du skal kun ringe på 80, 60, 90, 100 tur og gå væk. Tak, Bry. Hvad nu, hvis du finder en kæreste, og hun også har en opvaskemaskine? Så er det rart, hvis du har lejet din hos Lisi. Så behøver du kun at ringe på 80 60 90 80, og så er du på en tur, så ring på dig igen. Nej, kan du så ikke sende en kæreste? Den her, det er nummer 1. Ja, så er det en. Tag for det. Det er IC, og det er lille kæmpe, der er store kæmpe. Ikke for dig, hvis du har lejet den hos Lisi. Så skal du nemlig kun ringe på 80 60 90 80, så reparerer vi med. Altså, du må sgu spørge mig om, hvad... Du kan godt have den lidt mere blå, ikke? En lille smule mere, men det er sgu ikke ret meget. Så det ved jeg ikke, hvad der skal tillægge sig for. Tror ikke, det er det her nu? Jo. Hvad nu, hvis du finder en kæreste, og hun også har en opvaskemaskine? Så er det rart, hvis du har lejet din hos Lisi. Så behøver du kun at ringe på 80 60 90 80, så henter vi maskinen. Men, du ved, piger. Så ring bare igen. Lisi, lej dig glad. Er du træt af køen i møntvasken? Er du træt af at få vasket hos forældrene? Vil du ikke bruge pengene på at købe en vaskemaskine? Så ring til Lisi på 80 60 90 80 og lej den. Lisi, lej dig glad. Hvad nu hvis din vaskemaskine går i stykker? Så skal den vel repareres. Og det koster vel mange penge. Ikke for dig, hvis du har lejet den hos Lisi. Så skal du nemlig kun ringe på 80 60 90 80, så reparerer vi maskinen gratis. Og hvis tørretumbleren går sig en tur, så ring bare igen. Lisi, lej.